er Danish Yacht med dagens besøg kommet lidt tættere på en ordre på et nyt skib i deres foretrukne materiale kulfiberkomposit. Man forestiller sig et kongeskib i komposit? Det kunne man sagtens, ja. Og det håber vi jo lidt på, fordi det er jo fremad, vejen fremad ved komposit. Ja. Så måske falder der en ordre af? Ja. Det håber vi. Vi må se, om vi kan præge hende lidt. Ja. Dronningen virkede i hvert fald imponeret. Det var jo ingenting. Det var jo ingenting, nej.